følelser det er. Derfor ja, sat på plads. Ja, giv mig en stor hånd. Fordi der er ikke én vinder. Det kan godt være, at man får noget om halsen og et lille gavekort i hånden, men alle er jo start til dronninger i aften. Så må alle dronninger komme på scenen. Oh, yeah, no, oh, yeah, no.
den ualmindelig sikre og lækre stil og gode fremførelse. Og jeg synes også, at vi skal nævne designeren, som hedder Søgaard til efternavn, og som hedder Thomas til fornavn. Og man gjorde det rigtig godt for mig. Og vi håber, at vi har været sponsoreret af Sagerkøben. Telefonen, hvorfor? Ja. Og vi tager på, hvorfor du er ude med det?